hinanden første gang i starten af 70. Du var 4, jeg var 7, havde mig, der skulle læres. Tog en lille tur i dig, det var den bagerste plads. For at se, hvad du egentlig kunne, vi gav den fulde gas. Hun er min Volvo V18 210, 2 sidespejler med T3 om bag. 160 kilometer ud af Lievej. Min Volvo V18, jeg elsker dig. Vi voksede op sammen, både dig og mig. Tog tur ud til Saxil Strand og kørte den lange vej. Og når vi rullede hjem igen, vi slog et smut forbi tanken ned på Oddervej, fyldt på for 110.